Der er så dejligt ude på landet. Her er Johannes, der har været svineavler i mange år, i gang med at mærke sine svin, før de sendes på slagteriet. Jeg vil gerne have, at det er godt for Dan Jørgensen, at vi bliver tvunget til at gå og lave dyremishandling i vores stald. Og så er jeg kommet til den konklusion, det kan sgu ikke være rigtigt, at jeg så skal tvinges til at gå og slå grisen, så de liger, når de skal til slagteri. Det kunne sagtens laves meget smartere. Og det er derfor, jeg er stået frem, for det her, det må sgu have en ende. Også for de landmænd, der kommer efter mig nu. Det er simpelthen noget, den her Dan Jørgensen, han skulle tage at beskæftige sig med, i stedet for noget alt andet pjat, han går og arbejder med. Det er jo sådan en hammer, hvor man har nogle sylespidsnumre på, som så bliver grisen jo tatoveret. Men enhver, hvem fanden vil bryde sig om at blive slået i røven med sådan en her, ikke? Men enhver kan jo se, at grisen lider. Ikke nok med, at du slår grisen, den lider, men den farer rundt inde i stien. Altså, de farer oven i hinanden. Altså, det er jo slet ikke rimeligt. Det er jo det værste, mine gris kommer ud for i hele deres liv, ikke? Altså, det er jo rent forfærdeligt, og det er sgu da også farligt for manden. Og nu især, jeg blev ældre her et par gange, og jeg er blevet smidt rundt derhjemme. Jeg ved, min svigerfar, han havde grise og havde lidt med hjertet til sidst. Han gik der frygtet, hvis han skulle falde om inde ved sådan nogle grise, at øre og næse kunne blive pillet af ham, at de ville æde ham. Men jeg er ligesom kommet der til, at jeg provokerer på min handling af den der her Jørgensen. At jeg har ligesom fået nok, og så føler jeg bliver tvunget til at lave noget her, som ikke er rimeligt for dyren. Og jeg kan sgu ikke klare det længere. Det er reelt dertil, det er kommet.